Niklas, du er kommet til Aalborg. Jeg er Aalborg. Du er kommet til PS Studio, hvor vi har vores klienter i Aalborg. Mm. Det er lækkert, ikke også? Det er sgu et dejligt sted. Det må jeg give. Hold da op. Der er én ting, man skal træne, når man er i Aalborg. Det vil du godt være, ikke også? Dårlig attitude. Ja, også det. Muskulært. Nå, det er arm. Ja, det er arm. Det er nemlig arm. Yes. Kæmpe stor fed arm. Og det skal vi lige prøve noget af i dag. Glæder du dig ikke? Skal jeg spændes fast? Nej, faktisk ikke. Okay. Ikke helt. Nej, det bliver ikke en fastspændingsøvelse. Det er en lying dumbbell curl. Og, altså en, hvor man træner arme, mens man lyver. Ja, lige præcis. Mm. Ja, hvor man lyver om, hvor store ens arme de er. Og så er det sådan en ego boost og sådan en. Ja. Og prøv at se, hvor de vokser. Jeg har tabt et hår. Der er mange online coaches, der kører lying dumbbell curls. Ja. Jeg har ikke taget steroider. Lying careers. Ja. Okay, ideen bag lying dumbbell curl, det er ligesom det her. Nu har jeg nævnt det her med forlængede positioner en gang eller to. Vil du have det repeteret? Ja, okay. Så forskningen peger ligesom på, at man får allerbedste resultater, set sæt for sæt, ved at lave noget, hvor der er stort stræk på musklen. Og endnu vigtigere, måske endda, end at maksimere strækket på musklen, så er det at få mest fokus på den del af løftet, hvor musklen er strakt. Så kan man lave noget, der er tungest nede i bunden. Så er det også ret nice. Og det kan man sige i en klassisk dumbbell curl. Kan vi ikke bare altså sådan klippe noget ud fra de andre videoer og bare lægge ind over, hvor du siger den der sætning? Sådan en standard script. Ja. Mm. Så i en normal dumbbell curl, der kan man sige, hvor man kører med en håndvægt, den er rimelig let hernede, fordi tyngdekraften går ligesom lige ned. Sygt. Heroppe i toppen, der er den rigtig tung. Ja. Så i princippet er det lidt omvendt af, hvad vi gerne vil have. Og fordi at albuen er placeret langs siden, så er der heller ikke så meget stræk på bicepsmusklen, som egentlig har to hoveder, hvoraf det ene det går over skulderledet. Men uden at skulle til at bruge kabler eller alt sådan noget, så kan man lave en, der er hæsligt udfordrende nede i bunden. Og det skal du glæde dig til, Niklas. Det er det, jeg skal. Det kan jeg da godt mærke, så meget som du smiler. Prøv at lægge dig på, prøv at rejse dig op til at starte med. Nej, okay. Yes, du ved overhovedet ikke, hvad du skal, vel? Nej. Jeg føler, nogle gange så giver du bare ting navn. Læg dig den her vej på bænken. Så modsat af den retning, du normalt vil lægge på en bænk. Niklas. Men hvad for en vej? Med ryggen, og så albuerne her. Henover. Sådan? Ja. Så albuerne er lige henover. Ja, så du lige har albueledet på den anden side af. Så kan du næsten godt forestille dig, hvad der skal ske der. Kiropraktor. Bare giv det god tid. Så. Ja, femmer. Ja. 10. Så du starter fra strakt arm her. Starter derud. Så de er rigtig tunge nede i bunden. Og så tænk på at trykke albuen godt ind i bænken samtidig. Og så sådan her. Yes. Hvordan helt her? Det her spil er jo fjollet, er vi ikke enige? Der er slet ikke noget belastning oppe i toppen, så hvorvidt man kommer helt derop er egentlig ikke så vigtigt. Ej, det føles sådan klamt. Man kan sige, her nede i bundpositionen, der er de rigtig langt væk fra kroppen, så der kommer de til at være rigtig tunge. Og oppe i toppen, der dropper belastningen ligesom af. Så vi laver noget, der både er godt stræk over skulderen her, men også er virkelig fokuseret på den her forlængede position. Og helt uden at man skal bruge alle mulige stropper og kabler og alt muligt, som Niklas han godt kan være lidt allergisk overfor. Ja, det er at holde den. Bare i stedet for at holde den der pause i toppen, så bare holde dem kørende. Okay, Nikolaj. Okay. Sådan noget shit. Ja. Man kan lige holde en kort pause nede i bunden, hvis det er. Ja, det ser skide godt ud, det der. Så I kan se, langt væk, tung, tæt på, ikke tung. Arme, større. En mere. Ja, kom nu, Niklas. Kom nu. Ja, sådan der. Nice. Jeg lægger dem lige op igen, fordi jeg synes faktisk, vi skal prøve noget mere lige om 2 sekunder.
Obviously. Det er, der er et eller andet med den der sådan strækte position, der føles som om man ikke ved, hvor ens albue er henne. Ja, det føles næsten som om armen bliver revet over. Ja, det gør det. Man må godt have et lille buk i albuen nede i bunden, hvis man ligesom synes, det er ubehageligt forledet, når armen er helt strukket. Det er faktisk lidt svært at mærke, om man har strækte arme eller ikke strækte arme. Ja, du havde lige sådan et let buk i albuen i bunden, hvilket passer meget godt til den her. Nogen, der måske ikke er så høje som dig eller sådan noget, de vil have en helt vandret arm i bundpositionen. Og det kan godt blive sådan lidt funky, hvis ikke armen bare lige er vinklet en lille smule ned. Og der har sådan en her, kan være rigtig nice. Sådan en abemat. Abemat, det er fucking godt i øvrigt. Bedste frugtsalat ever. Men den kan man bruge til dels at få overkroppen lidt højere, men også bare dels at få skulderen lidt mere tilbage i forhold til overkroppen, så man får endnu mere stræk på, samtidig med at man beholder den her belastningsprofil, kunne man kalde det, hvor øvelsen den er tungest ned i bunden. Der er du. Jeg synes, der er et eller andet smukt i at bruge et mavetræningsredskab til at træne armen med. Det kan jeg godt lide. Ja. Det er næsten ligesom at curl i squat racket. Ja. Og curl i squat racket. Curl i squat racket. Eller curl racket, som vi kalder det i Aalborg. Ja. Så langt tilbage faktisk, at dit albueled kun lige er ud over den der. Sådan noget der. Yes. Roger, Roger. Ja, lige præcis. Så er der folk, der er sådan, det der optimerede træning, det er bare alt for besværligt. Det er en bænk, det er et par håndvægte. Det bliver ikke nemmere end det her setup. Og hvis du bare lader være, det er jo faktisk det er lettere. Ja, det er fandme det, godt. Det er overhovedet pack. Ikke let. Det. Basics. Prøv at blive ved med at være lænt tilbage henover. Den er mig. Ja. Sådan der. Og virkelig tænk på sådan at trykke overarmen ned her i puden samtidig, så man får den der stabilitet. Fordi hvis vi nu ikke havde bænk, så ville det være ligesom at lave preacher curls med armene herovre, men uden en bænk, så man har slet ikke den stabilitet, og det vil blive meget mere udfordrende for skulderledet end for biceps. Det træner så meget albu, det her. Ja. Hold kæft, det træner albu. Ja. Og albu, det er biceps. Hvilken dag er din albu i dag? Hvad siger du til det? Elegant. Nogle gange kan du godt synes det der med sådan besværlige setups og sådan noget, det er lige sådan. Her må du indrømme det her. Og det er to arme ad gangen. Ja, men det er jo show and go. Det kan jeg godt lide. Ikke også? Ja. Ja. Plug and play. Jeg synes ikke, puden gør noget. Nej, det er også lidt mere igen, hvis man er kortere, og så bliver det nogle gange svært at komme i en vinkel, hvor at... Kan man så ikke bare være længere? Jo, det er også en god idé. Ja, jeg synes, det er meget fedt. Fedt. Og hvis Niklas synes, det er meget fedt, så vil fornuftige mennesker synes, at det er sådan fuldstændig astronomisk nice, det her. Det er rigtigt. Jeg er meget kritisk anlagt. Ja, og irriterende. Mm. Så det, I skal gøre, det er, like den her video, smid en kommentar, følg med på vores fanal, som det hedder. Følg med på vores fanal, så bliver vi vanvittigt glade og kan lave endnu flere af de her gode videoer, vi hvor Niklas han lider. Vi elsker mig Ja. Så kan I have det godt derude. Ja, prøv lige at have det.